Hej, det er Sofia og Mie her, og vi er her i dag for at vække dig op af den der hverdagstrance, vi kan havne i, hvor vi i virkeligheden ender med at være lidt angste om aftenen, måske kan falde i søvn, hvor vi bekymrer om vores liv, hvor vi ikke rigtig synes, at vi helt lever, som egentlig havde tænkt os, og vi måske heller ikke rigtig har overskud til at være der for dem, vi elsker, der hvor du sidder derhjemme og tænker, var det her det? Er det det her liv, jeg skal leve? Er det her mit liv? Er det mit liv, jeg har fået placeret mig selv i? Derfor er vi havnet i dit flow i dag, hvor end du ser med fra. Hej. Hej. og nogle gange kan vi måske tænke, gid jeg bare kunne ændre mit liv sådan her med et trylleslag. Og det ved vi godt samtidig, at det kan vi ikke. Til gengæld, så kan vi jo faktisk ændre på den måde, vi forholder os til vores liv. Og det, der er sket i vores liv. Vi kan ændre os selv. Og det er det, der er. Så det er jo sådan kernen af selvudvikling, som vi begge to har arbejdet med i mere end 2 årtier. Det er det her med, at ja, selvfølgelig kan du ikke ændre din omgivelser. Det siger jo sig selv, det ved jo også godt, der kommer der bare mere smerte ud af. Men du kan ændre, hvordan du er med dine omgivelser. Du kan ændre de valg, du tager i dit liv. Du kan ændre det sådan, at du ikke bare lever det der overfladiske liv, hvor du lever i sådan en evig overhalingsbane med at møde alle andres behov, og i virkeligheden aldrig ankommer til din egen fest, fordi du ikke er i stand til at være i dit liv. Sådan en følelse af at leve udefra ind, i stedet for indefra ud. Jeg tror, du kender det. Vi kender det alle sammen. Det er mandag morgen, vi tænker, det går simpelthen ikke op. Der må være et andet liv til mig. Og hvad er det for et liv? Hvad er det for et liv? Det er noget, vi har lyttet til fra tusinder af mennesker. Det her store spørgsmål. Hvad er det for et liv, der venter på mig? Hvad er det for et liv, der visker, når jeg ligger sent om aftenen, og så måske som årene går begynder at råbe, og til sidst giver mig en fælde en takling, fordi jeg ikke lytter. Hvad er det liv, der venter på dig? Og det liv er selvfølgelig inden for rækkevidde, og det liv kan du få, som vi har skrevet på flipperen her, vil du turde tro på, at du kan få at skabe dit liv præcis som du vil. Prøv lige at tænke over det spørgsmål et øjeblik. Altså virkelig at ture og tro på, at du selvfølgelig kan få det liv, du gerne vil have. Og det er ikke en nem vej. Altså det skal vi heller ikke stå og sige, at det er nemt nødvendigvis. Og det er heller ikke noget, vi kan gøre alene. Det ved vi også en del om. Men det er til gengæld noget, vi kan gøre ved at uddanne os, og ved at reparere os selv, og ved at få den støtte, som der skal til, for at begynde at gøre noget anderledes i vores liv. Og vores mission i livet er at være den støtte for dig. At give dig de værktøjer, de indsigter, og give dig den inspiration og konkrete muligheder og konkrete handlemåder, som kan hjælpe dig til at lande lidt mere i dit liv, således at du føler, at du faktisk er tilbage i kontrol, hvor du styrer GPS'en, og det er ikke bare sådan en GPS-forudensat indstilling, der lander på dit morgenmadsbord hver morgen, og så skal du bare blindt følge den. Men du får lov til at skrive adressen i dit liv. Ja, man kan sige i virkeligheden at gå fra at være sådan et ubevidst offer af fortiden, som mange af os kan være, hvor vi egentlig har overtaget en måde at leve vores liv på forskellige steder fra, og ikke mindst kan man sige samfundets krav og normer om, hvor vi alle sammen skal hver dag, men som vi jo stadigvæk kan have svært ved at leve i og bliver presset og stresset af. Men i stedet for at være sådan et ubevidst offer, så kan man sige, det som vi simpelthen så gerne vil hjælpe dig med, det er at blive mere bevidst, og faktisk ansvarsbevidst menneske. Altså, at som Sofia siger, det her med, at det er dig, der træffer de valg, du gerne vil have, der faktisk skal blive til i sidste ende dit liv. At vi hver dag træffer nogle valg, som er gode for os, og som giver os den vej i livet, som vi gerne vil leve. Og det handler ikke om, hvad alle andre gerne vil leve. Det handler om, hvad for et liv, du gerne vil have. På dine præmisser. Så hvad er det for en mulighed, vi ser for dig, der ser med her? Mange af os lider simpelthen, fordi den måde, vi lever vores liv på, fører til mere lidelse. Vi føler, at vi er faret vildt. Vi føler, at vi ikke kan det, vi vil, fordi vi har simpelthen fået proppet alt for meget andet i livet. Så der er helt fyldt op. Så det, vi i virkeligheden vil, det kan vi simpelthen ikke folde ud. Vi er trætte af vores arbejde. Du er måske træt af din chef, eller dine kunder, eller dine kolleger. Du er måske træt af at være forældre. Du er træt af at altid at skulle leve op til alle andres krav og behov end din egen. Mange af os drømmer simpelthen om at sige op og flytte ind i storbyen eller ud i skoven.
drømmer om at kunne aflevere vores elskede børn virkelig længe hos bedsteforældrene, eller om at leve af evig takeaway. Og det er jo egentlig ikke det, vi sådan drømmer om, men vi drømmer om det, fordi der er et eller andet, der er ude af balance, og så kommer de her ekstremer til at træde frem, som det, der egentlig ender med at blive til mere lidelse, fordi det blot er dagdrømme. Mange af dem er ikke noget, vi reelt kan handle på, og så kommer vi egentlig bare til at lide mere. Og vi sidder for eksempel alt for meget foran vores skærme, i stedet for at komme meget mere ud i naturen, som vi egentlig elsker. Og vi får heller ikke bevæget os, sådan som vi gerne vil. Vi drømmer om at gå til alt muligt, yoga og løbe, og vi får det simpelthen ikke gjort, fordi vi bruger alt for meget tid på alt muligt, vi egentlig ikke vil. Og så sådan et simpelt ønske som at bestemme over vores egen tid, er også noget, som fylder for mange af os. Altså, kunne jeg ikke bare få lov til at ligesom have lidt mere indflydelse på, hvordan bruger jeg og min familie og dem, jeg holder af, mine omgivelser, mine nærmeste, vores tid, hvordan bruger jeg min tid, og kan jeg måske få lov til bare en gang imellem at bruge den på noget meningsfuldt? Og det er jo egentlig et ønske, som er alle for ondt. Og de her ting, som vi lige har ridset op for dig her, det er altså normale ting, vi alle sammen går og kæmper med. Om de er naturlige, det ved vi ikke, men de er i hvert fald normale, og der er en anden måde. Og det er den, vi gerne vil tale med dig om. Og det gælder uanset, om du er en af dem, der simpelthen drømmer om at flytte på landet og komme langt væk fra det hele, eller om du går og overvejer at blive skilt, eller om du går og overvejer altså, at kunne også radikalt gøre noget andet i dit liv. Og nej, vi skal måske ikke alle sammen flytte til Ærø, selvom det også kan være en god idé. Men der er måder, vi kan komme til at leve meget mere på den måde, som vi gerne vil. Både radikalt, hvis det er det, der skal til, men det kan også være små, bitte ændringer i vores liv, som så giver os det resultat, vi gerne vil have. Måske du kender os allerede, men ellers så lidt om os her. Vi startede vores samarbejde for snart 20 år siden, hvor vi sammen introducerede coaching i Danmark, og Mie var partner her i Sofias Hus i coachingvirksomheden, og vi i mange år, i 10 år, ja, og vi underviste sammen på coachinguddannelserne og uddannede tusindvis af mennesker i kunsten af coaching. Og lige så meget som jeg elskede at arbejde med coaching, og sådan set stadig gør det, lige så optaget blev jeg af relationer på et tidspunkt. Jeg var blandt andet blevet mor. Jeg kom virkelig meget i virksomheder og arbejdede med chefer og ledere. Og relationer optog mig virkelig meget. Så jeg lavede et institut, en uddannelse i relationskompetence og et psykoterapeutisk institut. Og ved nu en hel masse om relationer. Og jeg drev fortsat huset her. Sådan helt praktisk, så er jeg også uddannet mastercoach, og jeg har udgivet en række bøger, blandt andet et par bestsellere. Den første hedder Coaching. Vi har jo skrevet en bog sammen, ja, der hedder Hvad vil du virkelig? Og jeg er uddannet, jeg kan faktisk se, når jeg kigger tilbage, jeg er også uddannet kant med i psykologi og kommunikation. Og noget af det, der optog mig allerede fra den spæde start i livet, også på universitetet, det var lige præcis det her med det eksistentielle, altså vores livsvalg. Og hvad er det, vi vil i vores liv? Udvikling, udviklingspsykologi, personlig udvikling har jeg været optaget i snart 30 år. Og vi har nok uddannet sig sammen mere end 5.000 mennesker i coaching og relationskampen. Kompetence de sidste 20 år. Og nu er vi sammen igen, og vi er her for at støtte og inspirere dig til at vælge dit liv til på en måde, der virker for dig. Vi er her for at introducere dig for det bedste fra coachingens verden og det bedste fra relationskompetence verden. Og det vil egentlig også sige, altså fordi når vi taler relationskompetence, og også når vi taler coaching, så handler det også rigtig meget om måden, vi ser tingene på. Og det vil sige hele vores krop og vores evne til at skabe ro ind i os selv, vores evne til at finde tryghed i os selv, varme i stemmen, nu sætter jeg tempoet lidt ned, når jeg taler, altså en hel masse kropslig relationskompetence, kommer vi også til at give dig en hel masse viden omkring, fordi vores nervesystem faktisk er noget af det allervigtigste, ved vi noget om i dag. Så tilsammen så udgør vi sådan en ekspertise inden for coaching og relationskompetence, altså både den coachende verden og den terapeutiske verden, og vi er her nu for dig. Så lad os kigge lidt på os selv
og på vores nervesystem og vores krop. Fordi det eneste menneske, vi jo egentlig ikke kan se, det er os selv. Altså, jeg kan se alle andre, men jeg har meget svært ved at se mig selv. Og vi mennesker, apropos relationer, vi mennesker har brug for andre mennesker for at kunne se os selv. Sådan spejler vi os jo faktisk i andre. Vi spejler os i andre og bliver derigennem klogere på os selv. Så en øvelse, jeg gerne vil lave med dig lige nu, det er i virkeligheden at give dig en oplevelse af at få nogle C-vitaminer. Altså faktisk virkelig at blive set som det, du er. Og en af de største forhindringer, vi mennesker har, det er også, at vi kan slet ikke se, hvor betydningsfulde vi er, og hvor magiske vi faktisk er for de mennesker, vi er sammen med i vores liv. Så lige nu kan jeg godt tænke mig, at du skal finde noget papir og en blyant frem og lave den her øvelse. Du kan også selvfølgelig bare lave den i dine tanker. Og det jeg godt vil bede dig om, altså det er for en øvelse, jeg har lavet virkelig mange gange, eller vi har lavet rigtig mange gange, og som jeg ved, at hvis du skriver det ned på papir, så vil du højst sandsynligt gemme det papir i lang tid. Fordi det kan faktisk være virkelig rart og fint og rørende at læse efterfølgende. Og det kan også være en god idé at læse op for dig selv. Fordi der sker noget, når vi får vores egen stemme på. Men øvelsen handler om, at du skal starte med at forestille dig enten dit barn, hvis du har sådan et, eller også en virkelig god ven, som vil holde en tale for dig, som vil sige noget til dig om, hvem du er. Så start med at forestille dig, at du kan lukke øjnene et øjeblik, hvis du vil, og trække vejret ned i maven. Og så start med at se øjnene på, nu skal du vælge, om det er barnet eller en ven, og start med ligesom at se øjnene på det menneske, som lige om lidt vil holde en tale for dig. Se på deres ansigt. Og måske endda også lægge mærke til, om der sker noget i deres ansigt, når det menneske tænker på dig. Bare tanken om dig. Det kan være, at det lyser lidt op i deres ansigt på en eller anden måde. Og så skal du forestille dig, at der er gået en række år. Altså, der er gået måske 20 år, lad os sige det. Og det dit barn eller din ven vil sige til dig lige nu, det kan jo fx være en tale, der starter med kære mor. Kære far, kære ven, tak fordi du altid var der for mig. Eller tak fordi du altid var den, jeg kunne stole på, den jeg kunne læne mig ind i. Hvad nu end det er for dig. Tak fordi. Og så enten skriver du lige nu, eller så tænker du og hører ordene for dig på den her tale. Prøv måske, mens du skriver, at tænke over det, de siger noget til dig om. Det er jo i virkeligheden, hvem du er og hvad du står for som menneske. Hvad vil de huske dig for? Altså sådan særligt, hvad helt særligt ved dig, som gør en forskel for dem, eller som sætter et aftryk i dem. Netop fordi du er, som du er. Og hvad er det ved dig, der er så rørende for dem? Og det kan selvfølgelig også være noget med, hvad var altid svært for dig? Hvad var du sådan optaget i? Hvad kæmpede du med? Og måske lidt mere sådan over i, hvad vil du altid sige fra overfor? Hvad vil du ikke finde dig i? Fordi det, du gerne ville, og det, som du virkelig sådan står for, for dem som menneske, det er alt det her, som de nu vil takke dig for. Og derfor holder de den her tale. Så skriv, skriv, skriv. Hvad vil de, det menneske, som du holder sådan af, hvad vil de huske dig for? Hvad er det, du har givet det menneske, som er helt unikt? Og når du på et eller andet tidspunkt har skrevet den her tale, det kan også være en god idé at sætte dig og få tid at skrive den her tale. Når du så har skrevet den ned, og det kan faktisk også være en god idé at skrive den i din dagbog, hvis du har sådan en, eller et sted, et spørgfeldstykke papir, som du kan gemme, og så kan du tage det frem, og selvom det kan virke underligt, så kunne jeg godt tænke mig, at du også læser det op for dig selv.
Fordi der sker også noget, når du får din egen stemme på. Det er nemlig sådan med vores krop og vores hjerne, at den ved jo ikke, om det her det er noget, der er fundet sted eller ej. Og det at sige de ting til dig selv, om dig selv, det er faktisk noget af det, der kan give dit nervesystem noget ro, og som kan skabe lidt mere landingsplads ind i dig. Og så måske også, selvom det kan være svært, så kan det måske alligevel give dig en følelse af, hvor vigtig du er, og hvor betydningsfuld du er som menneske. Og hvor stor en forskel, og hvor meget kærlighed du giver og opfylder i andre menneskers liv. Og det er noget af det, vi næsten aldrig bruger tid på. Altså, og det er noget af det, vi selv når vi får komplimenter af andre, kan de fleste af os slet ikke være med til det. Men det her med virkelig at kunne tage ind, hvor vigtig du er, og hvor betydningsfuldt et menneske du er, det er faktisk noget af det allervigtigste, vi overhovedet kan give os selv. Så jeg håber, at kan nyde den her øvelse og give dig selv noget af det, som jeg tror, du går længes efter. Tak for den øvelse, Mie. Jeg fik skrevet nogle rigtig fine ting om, hvad min datter vil sige til mig om 20 år. Den øvelse vil jeg lave det videre på, når jeg har lidt mere tid. Mm. Ja. Fin øvelse. Nu tænker du måske, jamen det er jo meget godt alt det her, Sofia og Mie siger, med at tage mig selv alvorligt og træde ind i det liv, og dit der vælge selvsaboterende mønstre fra, og gå den vej, der virkelig er din. Sig fra over for de mennesker, der ikke støtter dig, og sige ja til de mennesker, der gør, og træffe valg, der virkelig giver dig et liv, fuldt af liv, hvor du føler, du er her. Og det er helt normalt, det her med at udsætte dig til dig selv alvorligt. Det kender jeg godt fra mig selv. Jeg tænker, at mange af jer, der ser med her i dag, også gør. Og spørgsmålet er jo, hvor længe har vi tænkt os at blive med det? Jeg synes, at der er ikke de gange, jeg fortryder noget i mit liv, det er de gange, hvor jeg har ventet med at tage mig selv alvorligt. Hvor jeg har ventet og har udskudt at stoppe med en vane eller selvsaboterende mønster, som virkelig var dårligt for mig. Hvor jeg har udsat igen og igen at sige fra over for et menneske, som gjorde mig ondt eller ikke, og vi ikke havde noget godt sammen mere. Og derfor så er det nogle gange nu, at vi faktisk skal tage det her valg om at vælge os selv til aktivt. Jeg har selv lige været med i en længere, der kunne minde lidt om det, vi vil tale med dig om, altså længere forløb, som også handlede om at tage sig selv alvorligt. Og det havde jeg også udskudt i mange år. Og når jeg så først var i gang, så var jeg sådan, yes mand, det skulle jeg have gjort for mange år siden. Vi kender også godt det her med, at du tænker, jamen, hvad er det, Sofia og Mie nu vil? Det er sikkert et eller andet, jeg skal committe mig til, at jeg har ikke tid, når jeg er alt for travl. Der vil bare minde dig om, at intet er mere vigtigt, end at lige træde skridt tilbage. Det er faktisk i pauserne, at den sande kreativitet blomstrer. Det er, når vi tager det er i pausen, at det nye opstår. Vi kan ikke bare skabe noget nyt oven på noget nyt. Så falder fundamentet simpelthen væk, og det bliver aldrig rigtig manifesteret, det du får træde ind i. Så nogle gange det her med at give os selv noget tid til refleksion, som er det, vi inviterer dig ind i ved de her videoer, kan være livsnødvendigt for os. Og det her med tid, vi har egentlig ikke andet end tid. Det er bare et spørgsmål om, hvad vi prioriterer i den her tid. Og det er i hvert fald også noget, vi kender, noget jeg kender fra mig selv. Og vi har også talt om det mange gange, det her med, hvad er det egentlig, vi prioriterer? Og når man kigger på sådan en dag, du kender det måske, når man nogle gange på den der forfærdelige meddelelse på sin telefon, hvor meget skærmtid man har brugt, man tænker, okay, brugte jeg det her på den her åndsvagt lille skærm? Hvad kunne jeg ellers i den tid? Kunne jeg have lært et nyt sprog? Jeg kunne have blevet ekspert i, og hvad nu er jeg gerne vil være ekspert i? Jeg kunne have gjort noget virkelig godt for min sundhed, i stedet for at have brugt det på den her skærm. Og sådan er det jo med tid, så spørgsmålet er også til dig. Er det her med at prioritere dig selv og træde ind i noget nyt, er det værdifuldt for dig? Er det værdifuldt at virkelig sætte dig selv i øjnene og tænke, hvad skal jeg næste epoke? Hvad er det for et kapitel, der skal åbnes i din livsbog? Hvad er det, du træder ind i? Hvad er det for en transformation, du står midt i, som du faktisk skal også kunne træde ud af, så du ikke bare føler, at du er i evig transformation? Måske er det nu. Og så er det også det her med at sige, ej, okay, men kan jeg engagere mig i min egen selvudvikling? Eller du ved, bliver lidt ligesom lidt tone, og så bare forsvinder væk i landskabet. Der vil jeg stille tilbage et modspørgsmål og sige, altså, hvor længe kan du udsætte og engagere dig i det at passe på dig selv og din egen udvikling? Det er trods alt der, vi finder livsnerven og finder overskud til at være der
for livet og for dem, vi holder af. Det her med at prioritere vores egen udvikling. Det er noget af det, jeg ved fra mig selv. Jeg lever af at inspirere andre. Så derfor så skal jeg også selv sørge for altid at være inspireret. Og jeg kan mærke straks, når det er, jeg er nedprioriteret det, så går det simpelthen ud over min livsglæde. Og det vi ved noget om, det er faktisk, at empati er noget af det vigtigste, vi kan gøre for vores livsglæde. Og empati er faktisk en mangelvare i dag, taler vi om. Vi ved, at vores børn blandt andet er mindre empatiske, simpelthen fordi vi er så meget på skærme, blandt andet. Fordi vi voksne er så stressede. Og det går ud over vores empati. Altså, og for mange af os er kontakten til os selv simpelthen røget, fordi vi er så fortravlet. Så det er noget af det, vi vil undervise dig i, altså empati og kontakt, og hvordan du kan træne det, fordi det kan man faktisk godt træne, og det vil vi give dig i video 2, så send med. Og et lille hint er, at der er faktisk virkelig et link imellem, altså direkte link fra empati til vores livsglæde og vores livsenergi. Så det er vigtigt at lytte med. Og tak fordi du har set med i dag, og du må rigtig gerne skrive, hvis du har lyst og har mod det her med fællesskabet, når vi ser, hvad andre har skrevet, så skriv gerne til os her nedenfor, hvad det er, du hørte, da du lavede Mies øvelse. Hvad var det, du blev gjort opmærksom på? Hvad vil du gerne huskes for? Hvad står du for? Vi er super nysgerrige, så del gerne ud af dig selv. Og hvis du har nogle spørgsmål til noget, det vil jeg dele i dag, spørgsmål til os, så kom bare med dem. Det her, det er en unik mulighed for at stille spørgsmål til os, som vi svarer dig på direkte i næste video. Tak. Hej.